Velkommen og goddag den her video her. Så sidder vi lige her med Rapunzel her. Det er Mikkel Tot. Vi skal have skiftet et... Nej, det skal vi da i hvert fald ikke. Vi skal have skiftet bagpladen på din vej. Fordi du er en idiot og har valgt at sætte noget fra en tunvej på en standardvej. Ja. Ja da. Det er efter bussen købt over. Kvalitet. Det der, det er i hvert fald ikke pattes. Yes, så er vi i gang igen. Måske fordi... Flyby. Fair nok. Så gør det i morgen eller sådan noget. Et eller andet tidspunkt. Du er sikker på det? Er du egentlig, du har et benzin, ikke? Det er jeg ret sikker på. Jeg har stjålet det fra motorlærer. Det klipper jeg lige ud.